Altså, da jeg begyndte at lave kunst, så var det netop fordi, at jeg ikke havde ordene til det. Sådan, så kunst for mig var en måde, jeg kunne ligesom bearbejde mit tab på. Hvis man skal slå ned på en ting, som jeg har arbejdet med i mange år, og som måske er kernen i mit arbejde, så er det netop, at jeg arbejder med tab. Mit tab startede jo som et personligt tab i en meget tidlig alder, og meget, meget pludseligt mistede min far, da jeg var 13 år. Så jeg tror, at for mig har kunsten været en måde at udtrykke mig selv på alle de svære ting, jeg ikke har kunne beskrive og ikke kunne forstå som et ung menneske, har kunsten faktisk været en vej ind til at komme i tale med det, der ikke længere var. I gymnasiet begyndte jeg at tegne rigtig meget. Og jeg begyndte faktisk med at lave sådan nogle modeprægede tegninger, for min far var designer. Så jeg tror, det var sådan ubevidst, ved jeg købte. Min mor, hun var altså korset sig over, at jeg købte meget, meget dyre modemagasiner, italiensk Vogue og sådan noget, som ligesom en forbindelse, på en måde at komme i forbindelse med min far. Sådan, så det startede meget ubevidst, og så efter gymnasiet tog jeg alene til Italien, til Firenze, og gik på en skole der, på et lille akademi, hvor jeg mødte nogle lærere, som den dag i dag er min mentor. Ikke? Et sydafrikansk par, Rosa Claire, som ligesom tog mig ind under vingerne og lærte mig altså alle de basale ting for at ligesom kunne udtrykke mig. Ikke? Den turkise farve er en farve, jeg har arbejdet med helt tilbage til, da jeg begyndte at lave værker. Det er en chakrafarve, som er en meditationsfarve, der ligger i strubeområdet. Og for mig så er det måske også det, som det handlede om, at den turkise farve på en eller anden måde er den måde, som jeg udtrykker mig på. Den måde, jeg kan få sagt det, som jeg ikke kan sige med ord på. Fordi at den ligger som det der stadie mellem det sagte og det usagte. Og jeg har brugt den jo helt tilbage altså ved et værk, jeg lavede af min portræt af min mor, som jeg lavede i 96, hvor min mor som barn sidder med sådan helt turkist hoved, og jeg har brugt det i det store familieportræt også i slut 90'erne. Et meget stort værk, som er 2x3 meter, hvor der er en pige, der holder en faderfigur i hånden. Altså værket handler om, at jeg giver slip på min far, og han dør. Det er sådan helt, det vidste jeg jo ikke selv, da jeg malede det, men det er jo det handler om. Og det er jo også det, der interesserer mig i dag, om hvad er det, der sker, ikke når man dør, men på en eller anden måde, det er jo en formforvandling også, og forskellen mellem krop og sjæl, og form og ikke form. Og alle de her modsætninger er virkelig indbegrebet af, hvad jeg synes er interessant for mig som kunstner at beskæftige mig med. De materialer, jeg bruger, der er jeg sådan mere og mere optaget af at bruge ting, som faktisk ikke nødvendigvis kan lide hinanden. Ting, som ikke arbejder godt sammen. Ikke? Så derfor har jeg til de her værker benyttet akryl, blandet med olie, blandet med blæk. Jeg har brugt rigtig meget blegemiddel også, som er sådan en kemisk proces, der sker. Det er virkelig spændende også altså sådan at sidde og kigge på, når jeg hælder væsker ud på papiret, hvordan at jeg ikke kan forudse, hvordan tingene vil blande sig og tørre op på nogen måde. Mange bliver kasseret, fordi jeg ikke er tilfreds med dem, og så må jeg ligesom bygge videre og videre og videre. Sådan, så derfor handler mine værker også, eller den måde, de er opbygget på, er også meget fejltagelser og ting, jeg ikke er tilfreds med. Ja, på et større plan, så er det jo altså netop modsætningerne, der skaber en spænding og en dynamik i et værk, som er godt, synes jeg. Hvis man ligesom kan lade tilfældighederne råde, jamen så kan der opstå noget netop, som man ikke kender på forhånd. Og det er jo det, der er interessant for mig som kunstner. Jeg har aldrig rigtig en skabelon, når jeg går i gang med et værk. For mig er det vigtigt, at man ligesom følger med, hvad der bliver givet en i processen. Ikke?
i dag er det jo ikke det personlige tab, som bærer min kunst overhovedet. Det er mange år siden, jeg ligesom har lagt låg på det. Samtidig kan man sige, at jeg jo har en eller anden form for evne til hurtigt at kanalisere mig ind på den følelse af, hvad det vil sige at miste. Ikke? Sådan så derfor ja, altså, så handler mine værker i dag jo også om tab på mange forskellige planer. Og jeg har været mange forskellige veje omkring det. Og især i dag, i den tid, vi lever i, altså med hvad der sker i verden, og alle de forfærdelige tab, som mennesket bliver udsat for, der er det jo bare det mest nærliggende for mig at tale netop om den tid, vi lever i. Nogle af de nye værker har jo taget udgangspunkt i netop billeder fra medierne, som lige nu, altså krigsbilleder og billeder fra Syrien og sådan nogle ting. Ikke? Altså på en eller anden måde er jeg jo nødt til at have et forhold til de figurer, jeg maler. Og have en medfølelse og være et vidne på en måde til det, der sker. Det sådan ser jeg også lidt mig selv, at man på en eller anden måde, jeg netop er et vidne. Altså jeg tænker også nogle gange, så hvorfor er det, at det er interessant for mig at ligesom lave de her sådan lidt, altså arbejde med de her lidt tunge tematikker, ikke? Som døden og tab. Så det er jo ikke fordi, jeg har den her, altså sådan en fascination af noget morbidt eller noget andet, fordi det handler jo ligesom meget om livet. Altså det her med at give slip. Man har ligesom som kunstner et ansvar, eller man er en katalysator for, at ligesom at jeg kan være i kontakt med nogle ting, hvor mennesker så måske kan få en anden indgangsvinkel til at kigge på de billeder.